Uy, uy, uy. Espérate que coja el ¡Oh! parche. ¡Uy! ¡Uy, Dios! ¡Oh! ¡Ay, ay, ay! Me asusta, Jeff. Ubat, Jeff, Ubat, sam, mette pet, yellow jack. Harald, nu din fucking bukser på! Så skal jeg stoppe nu. Du hjælper han. Harald, nu skal du hjælpe Harald. Kom, nej. Vi skal snakke, vi skal snakke. Jeg går ned. Nå, okay, går vi ned. Nå, jeg tror, du er klar. Det hele er klaret. Hvad, Jeff, hvordan? Vi skal ikke gøre noget mod ham. Er det klaret? Stop! Ja, det er klart. Har du fået dine penge? Nej, jeg har fået 50, men... Der er ikke nok bevis, når jeg har stået og truet ham med en pistol. Men du har heller ikke nok vise på, at du har troet ham med en pistol. Det og kan også være noget, han bare siger. Der er 50 mennesker der efter mig. Bare politianmeldelse. Hvad? Hvem er efter dig? Og de vil rensage mig. Så Jeff, kom lige, du skal lige holde. Skal vi ikke lige snakke? Mark, skal jeg ikke også hjælpe til? Jeg kan også hjælpe til, hvis der. Hvor vil Jeff ringe? Jeff, vil du ikke gerne køre med mig? Hallo? Jeg holder gerne. Hallo? Jeff? Ja? Har du tænkt over det der, jeg sagde til dig? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har lyst til, når du skal hjem på folk. Det synes jeg ikke. Det synes jeg, det er lidt nede, han gjorde. Han købte mig ned. Du ved ikke, hvad han har gjort, jo. Nej, lige at skal hjem folk for 500.000, det synes jeg er lidt forkert. Synes jeg er lidt, synes jeg er lidt meget nederen. Det er jo her, jeg har gjort. Jeg skal med. Nej, det... Vi skal intet gøre, mor. Nej, nej. Og så han får politiet til at rensage dig, så. Jeg gider ikke have rensagning. Og jeg mister både mit mekanikerjob igen. Jamen prøv lige at høre, han kan jo ikke tage 500.000 fra dig, og så plus få dig renset af politiet. Så skal han da, så skal der et eller andet mod ham. Der er ballers, mafian efter mig, politiet efter mig. Hvad? Hvorfor ballers mafian? Han har fucking skammet dig, hvad? Han har skammet dig, hvorfor er de så efter dig? Det ved jeg ikke. Og de siger, at hvis folk lige røver marker, så går ja, de på. Ja, Brian, han gider ikke snakke med mig lige nu. Han ligger bare på, når jeg ringer til ham. Ja, men han er i gang med et eller andet. Fordi men han kunne ikke hjælpe din de næste 45, den næste time eller sådan noget. Hallo? 77. Kan du høre en forklaring på alt det her? Det vil jeg da meget gerne. Du må bare slå hånden af mig. Det vil jeg da meget gerne. Jeg ved ikke, hvorfor han bliver ved med at påstå, det var her 500.000. At han har mistet 500.000, det ved jeg ikke en skid om. Mark, slap nu. Han skulle sende en regning til mig på 5.000. Ja. Og jeg så kommer til at proppe noget mere på. Det giver sjov nok 50.000. Ja. Så siger jeg det til Magnus Juhl, for jeg kører med ham, så siger han, okay, jeg lover ikke at sige noget, hvis nu er jeg får 500.000, hvis jeg får 25.000. Og han skulle køre mig, så jeg følte mig sådan lidt tvunget til at give ham dem. Og så havde jeg 25.000 tilbage selv. Og så i går, så ved jeg ikke hvorfor, at Mark han tog mig og og en kniv op mod halen på mig og en pistol i panden. Og fuck det. Så snakker jeg med advokaten og Mark nu. Han har fået sin 50.000 tilbage, og han har sagt, at alt er glemt. Okay. Så jeg har også trukket min anmeldelse tilbage på ham og så videre. Jeg var ikke et drømme om at, hvad hedder det, tage 500.000 fra nogen. Er du sikker på det? Ja, jeg ved selv, hvor hårdt det er at kæmpe sig op til det. Ja, ja, men nu tænker jeg også på andre ting. Altså, for 3 dage siden, du sagde til mig, du havde, hvad var det, 7 eller 12.000? Og så er du nede og købe en bil i går til 300? Nej, det er altså et par dage siden. At du købte en bil? Men, altså, så kan man vente, når man siger også, Mark, han havde 500.000, hvis han siger, han havde det. Og nu har han 560.000, og lige købt en bil til 510 eller sådan noget. Det er, fordi jeg har hjulpet ham med at sælge noget. Jeg grindede hele weekenden. Ja. Hvis jeg havde fået 500.000 af ham, så havde jeg lagt mærke til det. Det er tydeligt at se. Ja, nå, ja, ja, men jeg mener bare, at du siger, at du havde 7 eller 12.000, og så en eller to dage efter, du køber en bil til 300.000. Du har sagtens tjene 250.000 på 4 dage. Ja, ja, men hvordan? Det ved jeg så ikke. Hvordan? Ja. Hvis du ikke laver andet. End hvad? Skunk og heroin. Han har lige ringet til mig. Ham der, hvad sagde han? Kasper Olsen. At det var kun 50.000. Ja, 500.000, men... Og så... Jeg ved fandme ikke, hvad vi gør. Så siger jeg til ham, men det lyder bare underligt, fordi du sagde til mig, at du havde 7.000 kroner. Og så dagen efter, så køber du en bil til 300.000. Mafian og Borlo så ikke efter dig. Lige snakke med Brian. De er ikke efter dig. Bare roligt. Det kan han sagtens sige. Skal du med til det der event noget? Er der event i dag? Hvad er det? Det er sådan noget, hvor man skal... sejle på vandskuter. Det vil jeg sgu da gerne. Skal jamen, du? Kan jeg ikke sejle med dig? Kan man ikke sidde to? Jo. Jo.
Ja, det kan vi godt. Men hvor melder jeg mig til? Hvornår er det? Det er klokken 19.30 ved... ja, det kan du se ind på appen der, på telefonen. Nå, I kan vi ikke mødes inden, så skal vi lige sætte tøj på og sådan noget. Jamen, jeg har fundet mit tøj. Hvad fanden var det nu, der skete i aften? Få noget regning, kvinde. Yes. Var det ikke noget maraton eller sådan noget? Ja, jeg kan sgu da ikke huske det. Skal vi snide derpå? Noget. Ja. Passer det ikke meget godt til sådan noget vandscooter noget? Hvad, skal man have sin egen, eller hvad? Er det ikke meget stilet? Så kom vi, over og skifter tøj, du. Skal man have sin egen vandscooter, eller hvad? Hvad? Det lyder sgu ikke. Okay. Jeg skal fandme tjekke det. Det er sgu da flot. Hvad så? Hvad så? Hvad, det er fucking næsten ens. Ja, ja. Okay, kom. Hvorfor har du 200 rødder i? Du skal sgu da ikke skifte tøj. Ja, vil du ikke lige fæske biler, eller hvad? Nej, jeg kan jobbe. Nej, jeg skal ikke skifte. Okay, gør. Okay. Prøv igen. Skal Mark det? Skal Mark skifte tøj? Ja. Ja, okay. Mark, du skal have det her tøj på, eller hans tøj på, okay? Hvorfor har du 200 rødder i? Der har jeg. Har du? Jeg har bare rullet ned. Nå, jeg forstår bare fandme ikke, hvorfor du har nummerplade på. Jamen, det, jeg kørte også uden til at starte med. Men du taget på det, så eller hvad? Nej, nej. Det var bare for at prøve noget nyt. Da du ændrede levevi og sådan noget. Kun 0. Kom lige 2 sekunder igen. Okay. I ser fandme kampklar ud. Jeg er fucking kampklar. Det er lidt koldt lige nu for benene, men det går. Ej, det er sommer. Det er 29 grader herude. 29? Ja. Er det sommer? Ja, det er sommer. Der er solskinsvejr det hele. Nej. Så er det mig, der ikke kender vejrforholdene. Ja, præcis. Kan du få Mark i den? Jamen, han skulle lige ud og skide. En gylde? Jamen, det tror jeg. Ja, okay. Eller vent, what up? Hvor er du henne? Ja, henne ved tøjbutikken. Ej, jeg har lige 2 sekunder. Okay. Beskinder vel i tøj. Hop. Jeg skal have det her på. Nå, ja. Du skal finde det samme, eller hvad? Bare en anden farve, trøje. Eller hvad? Det må du selv bestemme. Det er helt op til dig. Jeg har bare taget noget let tøj på. Ja, okay. Ej. Hvad er det? Jeg er ikke med. Jeg er med. Det er ligesom om min trøje, den driller lidt. Jeff? Ja. Er det her bedre? Skideflot. Skideflot. Er det godt? Jo, det ser pisse godt ud. Ja, det ser fandme godt ud. Jeg tror du ikke, det bliver lidt koldt? Nej. Se. Og vejret er perfekt og alt muligt. Men det er efter, vi kom på 7.25. Okay, hallo. Skud af. Okay. Bådvej. Den der nede, hvor man dykker. Pas på derop. Hvad var her? Ja. Hvorfor? Fordi du var ved at køre galt sidst, da vi kørte her. Nå ja. Jeg har sådan, du ved, at den der knap, man kommer til at bruge det op. Så jeg har sådan, så kører hurtigere, hvis jeg trykker på den. Nå, eller, det gør man jo. Ja, det gør. Nå, ja, men det var sådan, ja. Jamen, jeg tror, jeg ved, hvad du mener. Mark, hvis vi skal sejle hernede, så skal vi sejle fucking langt. Herfra. Nej, men hvor vil du have, vi skal hen? Vi skal ned til, hvad hedder det, at øve på bådpressen. Jamen, hvad vil du øve? Jamen, at sejle. Så du vil sejle derhen, hvor vi skal være? Nej, jeg ved ikke engang, hvor vi skal være hen. Jamen, det er oppe i Sandy. Så er der fandme bare derude af. Hvad kan man vinde? Første præmien, jeg tror, det er 75.000. Du kan godt bruge. Det er da dommer, gider jeg ikke svare find. Svar på hvad? Svar find på retssalen. Jeg har sådan lidt, at find holder med Kasper. Nå ja, i bund og grund, så er det jo lige meget. Det kommer an på, hvem der har ret. Og jo, hvad fuck er det? Sådan den her vej, jeg gør nu. Ja. Er det ikke fyrtårnet? Fyrtårnet? Hvad? Ej, jeg tror, du er lidt fuld, Mark. Hvorfor skulle det ikke være fyrtårnet? Det der hangarskib. Hangarskib? Hangar? Hvad er det? Jamen er det ikke sådan en der, det der jetjager, de lander på? Jumbo jets? Det ved jeg ikke. Jo, det er det sgu.
Der skal vi ud. Tror du ikke, de skyder os? Det er sådan noget militær noget. Nej, nej. Vi siger bare, ja. Vi er Mark Flake. Det gør de ikke noget. Nå. Ikke andet end at skabe. Jeg føler ikke, den har særligt hurtigt. Nå, men det er på grund af alle de fucking bølger. Og hvorfor ikke der er ved Sandy? Skulle vi ikke næsten... Jamen, der er jo vandfald og alt muligt. Vandfald? Ja, når det inden? Skal vi køre derop, og så lige køre eller sejle turen igennem? Det synes jeg. Det gjorde vi der tidligere, og det er faktisk ret nemt. Er det livet, eller hvad? Ja. Fuck, vi sejler langt væk, jo. Er det ikke nemmere? Prøv se, er det ikke lige her? Nej, okay, Sandy er fandme langt væk. Ja, du skal fandme ikke sejle derhen, det tager resten af aftenen. Ja. Og så ved du vel godt det der med, hvordan man trækker håndbremsen, hvis det er nødvendigt. Håndbremsen? Ja. Nej, hvordan? Det er den der, du river i. Altså ikke pikken, men det der håndtag. Nej, det ved jeg ikke. Hvordan? Den hedder... Altså hvis det er, du skal dreje sådan hurtigt til en af siderne. Ja. Så er det ligesom, når du gør det i bilen. Ja, lige præcis. Åh, lol! Det vidste jeg sgu da ikke. Det er cool. Ha! Hvor fuck vidste du fra? Fordi jeg er pro. Ej, det er fordi, jeg har flere omgange stukket af på sådan noget lort her. Har du? Ja, ja. Hvor kan rejse den inden? Her omkring. Så jeg plejer også at bruge sådan en kvarter på at finde den. Der. Og den hund! Den er lige her, se. Ja, ja. Åh, hvad fanden laver du, Mark? Hunden er efter mig, eller, ja. Altså, hunden den er ikke, den har du sparket ned. Skal vi bare køre hen til... Jeg skal lige hen med min hjelm, Brigham. Det gør vi bare i Sandy. Eller hvad? Jo. Er du med? Hvor fanden du kan den? Jamen, jeg er med. Jeg er bare lige ved at trykke alt muligt inde på GPS'en. Godt nå at sejle hele turen. Ja, ja. Jeg tror, det tager måske 10 minutter. Jeg har faktisk lært at bøve Mark Flake. Hvad har du? Jeg har lært at bøve Mark Flake. Okay, det kan jeg ikke. Jeg kunne sige Mark. Mark. Er du kørt hen til tøjbutikken? Ja, nej, no. Hvad? Er jeg ramt i hus? Holy shit, det var Kan komme hen og bare køre lige ud? Ja, så fem kan jeg igen med en beanpoundet, mand. Den kan køre hurtigt. Og beanpoundet. Jeg lader på at gå. Jeg tror bare, jeg sendte sit hus i ild. Hvad du siger, Mark? Jeg kan ikke forstå det. Ja. Det, der er et hus, der brænder. Et hus? Ja. Hvordan har du gjort det, Mark? Jeg kan ikke ind i det, og så smadrede det, og så kan det ikke rigtigt. Nå, det der legehus. Vej, er det din bil, det der? Ja. Den er jo kulsort. Ja, det er der også, det kender jeg også noget andet der. Vi har ikke brugt den. Jeg har brugt over 100.000 på, altså impound. Altså, mit Jester 5. Den kan, jeg synes, den kan ikke være andet end impound. Prøv at tænke. I går brugt. Prøv at tænke, hvis det var, at du At Kasper ikke har skamet dig. Så kunne du gøre det meget mere. Kan være meget mere. Impound den. Drømmen om dig, den var ved. Vennerne siger. La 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 la. Aldrig vi gå. Jeg kan ikke mere den sang. Men det vil vi to ride på. Skide på. Altså lyder den, altså søen, den der lille sø, eller hvad det er? Ja. Okay, og så bare derfra tilbage, eller hvad? Ja, så skal vi ned i vandfaldet. Derhenne. Ja, okay. Og så rundt. Og rundt om militærbasen. Hov, prøv lige, hvordan jeg skifter lige bil. Fuck, vi er nice, man. Okay, vi ser fucking godt ud. Vi er nice team. Det er lort til dig, man i. Tag en anden bil. Jo. Det gør ikke noget, der kommer... Det gør ikke noget, at man kører 150 på grus. Den er grim. Den er sgu da nice. Hvem fuck har du købt den af? Er ham der KH eller KS eller hvad han hedder? SK. KH? Henrik? Nå, KS. Ja, kører den ikke godt? Det ved jeg ikke, det larmer. Det skal den også gøre. Det kan du godt lide. Ja.
Skal jeg så til højre eller venstre? Du må vejle lige på vejen. Er den her vejen op? Du kan bare køre efter mit GPS-punkt. Ja. Eller sejl efter, hedder det. Nå, ja. Der er ikke så mange bølger her, der er ret godt. Jamen, der er nogle gange, at så kommer der sgu en hel masse. Også dernede, eller hvad? Hvordan fanden kommer vi tilbage igen? Kan vi bare bestille dig en bil? Får vi vandskutter, eller skal vi selv have? Jeg ved det ikke. Kommer tilbage igen, hvad mener du? Hvordan kommer vi tilbage igen? Herhen vi kan, til? Vi kan sejle hele vejen rundt. Tag det lang tid. Det tager 10 minutter, tror jeg. Kan vi nå det? Ja, ja. Okay, ja. Hold godt fast. Hvorfor? Nede vandfald her. Nå, 3, okay. 2, 1. Wee! Hey, jeg får frisk den op. Der er ged. Det er sgu da ikke en ged. Der er en ged mere. Det er en hest. Det er en hest. Og så husk, du kan bruge bremsen der. Med de her skarpe vendinger. Eller, hvad det hedder. Nå, jamen, hvis der er fart, er det. Ja, men det er jo en brems. Men det er jo, det er jo ligesom sådan en håndbremse. Ja. Det er nemmere at dreje. Wave. Look, why you mad? Get to the bag. Niggas long face, duck a case, get the cash. I've been living fast, still far from average. Real talk, all this shit is right outside what I imagine. Young, black and raspy, catch me with a labby. Young nigga make the slap that make her body do magic.